Så jeg lige holdt fødselsdag i går. Så tænker jeg at vise de ting, som jeg har fået. Der kommer nok to videoer mere. Den ene, fordi at jeg har snart fødselsdag. Jeg har ikke rent faktisk haft fødselsdag nu, og derfor har jeg nok nogle flere gaver. Og dem tænker jeg også, at jeg skal vise. Og så er det nok også et tidspunkt, hvor jeg sådan bygger en af de ting, jeg har fået, og tager de ting plads, som jeg har fået. Og især, hvad der er, jeg skal bygge senere i videoen, når jeg viser det. Og det er lagt til sidst, fordi den er hårdt tung, og jeg ved ikke, at den er på bordet. Men ja, så lad os bare komme i gang med de lidt mere kedelige ting, men som jeg faktisk også har brug for. Så det er sådan nogle, der er nogle fire helt normale kasser. Ja, så det var egentlig bare det første ting, at jeg kunne dem, som fylder ret meget. Så har jeg også fået den her sorte foldekasse. Og jeg siger ikke lige, hvad vi har fået de her ting af, på grund af sådan private ting. For jeg ikke se på, at de vil have nævnt ting og sådan noget. Så har jeg fået det lidt løn. Så har jeg fået det her sådan hjertelys, og den har batterier i, så jeg kan det. Tada. Ja, den er sådan lyserød i virkeligheden. Min telefon kan bare ikke rigtig fange den linje, der er ved, men den er altså lyserød i virkeligheden, så lyset. Det er vildt. Men når man tænder den, så er den altså lyserød ikke ved. Den ligner da bare kameraet. Så har jeg fået de her to. Jeg har fået to flere squishmallows til min collection. På en måde træk, fordi den flipper mig lov. Men ja, den har sådan her Julie, eller fuck, nu lige siger det der. Men ja, og så er den samme, som jeg giver mig den der, har jeg også fået. Den her flipper mig lov, hvor den ene. Den her popcorn havde vist Arnold op. Så finder vi det hurtigt Conrad frem. Og den der, Conrad. Og det er faktisk lige, fordi jeg er ret langsom, så finder jeg ud af, 20 minutter efter jeg fik den her, at hov, det er egentlig majs, og majs bliver til popcorn. Så det passer egentlig meget godt. Og ja, jeg er bare meget langsom, så jeg tog bare 20 minutter om at finde det ud. Men ja, og så har jeg faktisk også fået det ørering af, som overhovedet ikke er min yndlingsørering. Og altså, det er det. Det var sarkastisk. Og så tænker jeg, at vi tager dem her, og jeg tager lige hurtigt teksten ud, fordi det er stadig på grund af private ting længe, men så har jeg penge her i 300 kroner, så ja, oh shit, og så er der det her kort, hvor der er lige blevet mig, som jeg ikke tænker, men jeg tager lige stadig teksten ud, og så er der bare noget tekst ind i. Hvad tager vi nu? Skal vi lige til det? Jeg har taget til siden, samtidig som den her. Jeg har stearinlys, fordi jeg har et eller andet mærkeligt noget med stearinlys. Og jeg elsker stearinlys. Ja, det er sådan der. Ja, det her er det. Jeg har hovedet ikke købt. Hvorfor har jeg ikke købt den her? Jeg har ikke købt lyset, men jeg har købt den her. Men jeg plejer faktisk selv at købe lyset. Det er bare fordi, at jeg ikke lige brug dem, jeg selv har købt til dem. Bare fordi de bare skulle. Jeg har fået de her to parfumer. Den ene jeg ved, det er så de begge to det her brand, som jeg gerne ved, hvad man siger, men det er sådan B, og så E-S. Den grønne her, den hedder Blossom Meadow. og så parfume for rummen. Ja, jeg synes, den har lidt efter sådan og godt, fordi der får sådan lidt af blomster på en måde. Så den her, den er det samme mærke. Den gider jeg ikke lige fokusere. Nå, den gider jeg ikke. Jeg kan ikke lige få den til. Men jeg tror også, at Blossom Hills for den her. Og den er sølv her, i stedet for kul. Og der er den. Og den dufter sådan. Det er ikke helt, hvad jeg skal forklare det, men jeg elsker det i hvert fald. Så har jeg. Og så er det samme, som jeg før jeg har fået øreringene. Så de der to parfumer, der har jeg fået de her. Det er mærket Monday, tror jeg. Og den ene er balsam, og den anden er også en shampoo. Og det er fordi, at jeg gerne vil have den store størrelse, men de er gigantiske dyre.
Så det koster sådan 55, end normalt for sådan en her bøl. Så tænker jeg, at jeg kunne starte med de små, lige prøve de små størrelser i stedet først. Og så hvis jeg kan lide det, så kan jeg måske prøve at se, om jeg kan overtage min mor til at købe de store til mig. Hvis I er gode. Og så har jeg fået det her drømmefanger ting, som er en måne. Og jeg synes, den er rigtig flot, og den har sådan, selvfølgelig, en måne. Og så inde i månen, der er de her sådan små hvide perler oven på snorene. Og så er der sådan nogle snore, der hænger ned her. Der er knuder på nogle af dem, hvor det sådan er meningen. Og så er der sådan det her inde i midten, som jeg synes er rigtig flot. Sådan det her flettet-agtigt. Jeg ved ikke, hvad jeg skal kalde det. Så er det her, det knyttet, tror jeg vist. Men, ja. Og så har jeg også fået en tegning af min bedre. Ja. Han er ikke særlig gammel, det der for det. Men jeg er stadig glad for den. Og den sagde, han sagde, at den skulle hænge op, og så til at hænge op på køleskabet. Men ja, og så henter jeg lige hurtigt. Der er store ting, som skal bygges. Så ja, den er lidt tung. Så jeg måske lige at fjerne kameraet lidt til den vej. Det er en reol, fordi jeg ikke har mere plads end på mit værelse, og jeg kan ikke finde at skille mig af med ting, så ja. Yeah. Der er derfor, jeg har fået de her kasser der, fordi jeg er startet til at tænke på den her reol, og jeg har mere for ting. Og det er ikke helt sådan helt, hvis jeg bare bange for at ødelægge det. Og så kan jeg også at sige, at jeg har fået den her jakke af min mor. Og det er sådan det her mærke, hvis I kan læse det baglæns. Og jeg tror måske, det er første gang, at jeg nogensinde har haft noget, der rent faktisk er lidt dyre side. Udover at jeg har haft familieskolinger, der var mindre. Men ja, det er ret hurtigt stykker. Jeg er rigtig god til at ødelægge min sko, men det var faktisk det for den her video. Så vi ses i den næste.